Martin, så gik den ikke længere. Nej. Hvad skete der, ikke? Jeg er sådan set vant til den her situation nu jo, at stå her på første dagen i en live-turnering og så være ude. Så nej, men der var sgu ikke rigtig noget, der fungerede igen i dag. Altså, jeg samler ikke rigtig noget op, og det er det samme. Det er det samme, altså. Men til sidst, der sker så det, at jeg sidder med 20 big blinds, jeg raiser med kongen, jeg får 2 kalds, der slår bund 9, og der er noget hjerter. Og der er en, der sådan skyder sådan cirka 3.000, tror jeg, ud i 8.000, når jeg rykker over den for min resterende, det vil sige cirka 17.000. Jeg tror ikke rigtig, han har hverken bunden, ligner med bunden, eller han har en anden stærking, så tror jeg sådan ofte, jeg kan få ham af et eller andet, altså hvis han skulle kalde med et eller andet par, så har jeg overkortet noget runner flush, og så sidder han med par 9 faktisk, og sidder med nuts eller fuldt hus, ikke? Så der er ikke så meget at gøre. Så lige en sidste ting. Det virkede ikke, som om I var særlig flinke ved hinanden, jer danskere nede ved bordet. Jo, det synes jeg nu. Danny, han fik jo krammet på os, skal man sige, han vandt jo. Han sidder med nu en 75-80.000, og jeg er lige røget ud, og begge sidder med en 12-13.000, så det ser også lidt sundt for ham. Så. Men altså, det er jo altså bare sjovt, jo. Så. Tak skal du have.